Velkommen til. Vi skal så i dag fortælle jer lidt om strategi. Og strategi, det er jo en overordnet plan over, hvordan virksomheden vil opnå sine mål. Strategi, den skaber nogle retningslinjer og måder, medarbejderne skal følge. Men for at man kan lave en strategi, så skal man jo først have lavet nogle analyser og fundet baggrunden for den strategiplan. Og når man laver analyser, så laver man først den eksterne situation og den interne situation. Og det her skal jo så munde ud i en SWOT-analyse, der giver et bedre overblik over virksomhedens styrker, svagheder, muligheder og trusler. Når man laver de eksterne analyser, der skal man have en PESTEL med, man skal have Porter's Five Forces, Porters generiske strategier og Boston-matricen. Det giver så input til SWOT'ens muligheder og trusler. Når man laver den interne situation, så analyserer man med værdikæden og ansøgers vækststrategi, som så giver input til styrker og svagheder. Resultatet i SWOT'en, det skal jo så dække som grundlag for virksomhedens videre strategiarbejde. Strategisk intention. En virksomhed har på forhånd en forståelse for, at strategiprocessen skal gennemføres inden for nogle fastlagte rammer. Derfor har virksomheden en strategisk intention. Der er blandt andet mission, vision, værdier, hvilket ofte er, hvordan virksomheden ser sig selv. Strategisk plan. Strategiplanen må ikke gå på virksomhedens intentioner, visioner og værdier. På baggrund af alle analyserne samt de på forhånd fastlagte rammer, finder man frem til de strategiske mål, man vil opnå, og de muligheder, man har. Her skal man nøje vurdere, hvad der er bedst for virksomheden. Nogle af de krav, som er til strategi, er, at den skal være realistisk, give konkurrenceemne samt være dynamisk, så man kan rette den til. Strategiplanen skal som regel indeholde markedsstrategi, prisstrategi, produktudvikling og vækststrategi.